Dette er en kerne. En fosforkerne. Det 15. grundstof i det periodiske system bærer af det kemiske navn P. Fosfor har 3 elektronskaller. Med 5 elektroner i yderste skal og 15 elektroner i alt. Fosfor er vigtigt for planter. Men for at de skal kunne benytte sig af det, skal den være i den sletopløselige tilstand PO43-, også kendt som fosfat. Planterne anvender fosfat i flere af deres vitale processer. Men der er ikke meget let tilgængeligt fosfat i jorden. Så mange landmænd gøder med gylle, som blandt andet indeholder fosfat. Men på grund af overfladeafstrømning flyder en del af gyllen med regnvandet ned i åerne, hvor det trækker dødt organisk stof med sig. Forskellige nedbrydere i form af bakterier og sedimentædere nedbryder slammet og forbruger derved den omkringvandende ild, så iltniveauet i åen falder. Det lave iltindhold i vandet får fiskene og de større insekter til at emigrere eller dø. På grund af det faldende iltniveau bliver der også frigivet fosfat fra slammet, som flyder op til overfladen og fremmer alge- og planktonvæksten. Så de visner og dør. Men for at undgå dette, har biologer fået gennemført en lov om randzoner, hvor der på marker med nærtliggende vandløb bliver inddraget 10 meter på hver side, hvor der hverken må blive sået med afgrøder eller gødet. Og det er godt.